Jeg ved ikke, om det var mig, men af en eller anden mærkelig årsag, så bliver jeg stadigvæk sådan rimelig overrasket over mig selv, hver gang jeg sidder her foran mit webcam, og byder jer velkommen til endnu en episode Kongerne af Premier League. For jeg kan lige så godt være ærlig med jer, hvis I havde spurgt mig for et halvt år siden, om jeg troede, jeg nogensinde ville færdiggøre den her serie, så havde jeg sgu nok sagt nej. Men så er det selvfølgelig godt, at I spørger mig i dag, og ikke for et halvt år siden, fordi spørger I mig i dag, så er mit svar selvfølgelig, gør vi da det? Fordi som I kan se, mine damer og herrer, vi er tilbage i dag med endnu mere Kongerne af Premier League. Og sikkert dog et brag af en kamp, vi åbner ud med. Også selvom man kan sige, hvis vi lige går ind og kigger en gang her, for jeg der måske ikke lige er helt med i sidste episode spillet. Var det egentlig sidste, eller var det forrige episode? Jeg kan faktisk ikke huske det helt præcis, men jeg ved i hvert fald bare, at vi har allerede spillet første kamp mod PSG, hvor vi vandt 2-0 på udebane, hvilket er et latterligt godt udgangspunkt. Og vi kan også se, bare lige for en god ordens skyld, Liverpool er allerede gået videre med 5-1 samlet mod Sevilla. City er gået videre med 6-2 samlet mod Atalanta. Og så er det Atletico Madrid, der skal møde Borussia Mönchengladbach i den anden kamp i dag, ligesom vi møder PSG. Der er også flere kampe, der allerede er færdigspillet. For eksempel United, der desværre for dem røg ud til Bayern 5-2 samlet. Dortmund er videre med 4-2 samlet mod Marseille. Barca er simpelthen gået videre med hele 7-1 samlet mod Lazio. Og Real Madrid hiver altså lige en samlet 3-2 sejr hjem mod Juventus, selvom de egentlig tabte 2-1 i returopgøret. Så ja, det er vel så egentlig de tre engelske hold potentielt med videre. Det er kun lige United, der mangler, hvis vi selvfølgelig ikke choker. Udover det, så var der faktisk lige en enkelt ting, jeg ville dele med jer også, fordi hvis vi tager et kig her, og vi går hen på ligatabellen, så kan I se her, vi har altså spillet 28 kampe. Der er 38 kampe i alt i Premier League-sæson, det vil sige, at vi har bogstaveligt talt kun 10 kampe tilbage i Premier League. Udover det, så har vi minimum en kamp tilbage i FA-Cuppen. Vi skal møde Burnley. Hvis vi går videre mod dem, så har vi også finalen. Læg det sammen med, at vi har selvfølgelig også, som sagt, Champions League tilbage. Lad os bare sige, at vi går videre som det mindste, så er der også to kampe ekstra oveni der. Så som I kan se, jeg har regnet det sammen til, at det absolut maksimale antal kampe, jeg kan spille. Lad os sige, at jeg går videre i alle kampe. Jeg skal spille alle de kampe, jeg har mulighed for. Hvis jeg går helt til finalen i både FA-Cuppen og Champions League, så bliver det 18 kampe i alt. Hvis man siger, at jeg spiller 6 kampe på en episode, det er kun 3 episoder, inklusive den her. Og der var jeg sådan lidt, jeg skulle egentlig ikke helt klar på allerede at skulle færdiggøre Kongerne Premier League. Det var ikke det, jeg havde regnet med. Så ja, derfor kommer jeg til at lave lidt om i planen. Fordi som I ved, så har jeg gjort før, at det var 3 kampe, jeg spillede, og så 3 kampe, der blev simuleret. Det jeg simpelthen bare gør, det er, at jeg går hen til, at det kun bliver 3 kampe per episode, jeg spiller. Altså jeg spiller 3 kampe. Og så er det det, fordi lad os så sige, at jeg rent faktisk når at skulle spille alle 18 kampe, jamen så er det i stedet for 6 episoder, jeg når op på. Så der er lidt mere content at give af, fordi jeg er fanget lidt i en position nu, at jeg kan heller ikke, altså hvis jeg færdiggør den her serie nu, jeg kan ikke rigtig starte en ny serie op i ved, så jeg vil gerne sådan kunne trække den, forstå mig ret, så langt som muligt, så det er derfor, vi gør det på den måde. Så ja, det her, det bliver bare ren content, ikke noget lille, lige sidde og simulere, mod en lille hold, det bliver bare, alle kampe skal bare spilles, det er mig selv, der står for det, på legendarisk selvfølgelig, så det kommer til at blive noget af en opgave. Noget af en opgave, det bliver den her kamp mod PSG i den grad også. Man kan, det kan godt være, at vi har den der 2-0-føring, hvilket er virkelig, virkelig fint, men altså, jeg bliver overrasket, hvis de ikke kom ud bare fuld flyv fra starten af og bare jagtede den her sejr. Så ja, det her, ligegyldigt hvad, skal det nok blive en utroligt spændende kamp i hvert fald. Bare lige for en god ordens skyld, så har vi startopstillingen her med Kepa på kassen. Rhys James får lov at starte på højre bakken sammen med AC, der igen, hver gang jeg sætter AC ind, så er det ham, der får kaptajn-armbåndet der. Jeg har det egentlig sådan, ja, det passer mig sgu egentlig meget fint, fordi jeg fucking elsker AC, og hvem gør ikke det, to be honest. Vi har Rüdiger, Chilwell selvfølgelig også lidt forsvaret som sædvanligt. Zakaria får lov at starte på den defensive midtbane. Modric og Verratti på de to centrale midtbanespillere. Sieg på den offensive, og selvfølgelig Werner Havertz op foran. Ja, det sætter lidt fart på her i spillet. Det er faktisk lækkert. Oj, prøv at se Verratti, der lige tager hele turen. Han kommer sprintende der, den lille dværg. Der har man næsten lyst til at kalde ham Timo Werner med chancen her. Gør det til 1-0. Let's go. Solidt sparket ind af Mester. Ja, det er nærmest helt forkert at kalde ham for sådan træfsikker. Fordi så ser man ham i virkeligheden, som sådan lidt, det er nok det sidste han er. Men prøv at høre her, man. I FIFA, der er han bare et base. Det er altså godt lavet Verratti. Er vi så også rigtig heldige med at komme udenom forsvarsspilleren der. Men afslutningen, den kan altså nærmest ikke sidde bedre. Absolut ingen chance for målmanden. Sparket lavt med god fart i, sidder helt ude i siden. Det er bare klasse. For et frispark her i en sådan relativt farlig position faktisk. Skulle man prøve at se, om man kunne lægge den helt over til Zakaria. Lad os gøre det.
Zakaria tager den ned, og afslutningen ud fra, det var godt nok, det var godt nok ringe. Ben Chilwell, oj, var der god plads. Vi når lige præcis at prikke den ud til ham. Så er også godt nok, de har mange spillere med tilbage. Prøv lige at se det her, boys. Ærligt, prøv lige at se det her. Hvorfor har de sådan 11 spillere med hjemme næsten? Altså, jeg ved godt, nu kom de så hjem, men sådan selv da jeg slog overleveringen først, var det sådan, at jeg havde utrolig meget plads. Timo Werner, nå, lige ved at komme til en afslutning der. Jeg synes, det er vildt at tænke på, at det er faktisk lidt, jeg synes faktisk, det er sådan lidt nederen, fordi det er sådan, I mean, de skal legit op og bruge 3 mål nu, for at gå videre. Og alt de laver er bare at, ja, altså prøv at se det her, de, sådan, de presser overhovedet ikke. Og igen, det er sådan, well, altså jeg har sat den på legendarisk, men ikke fordi de gør det svært for mig, PSG. I don't know, det synes jeg sådan, det synes jeg sgu er lidt tamt, men okay, ja, det er der ikke så meget at gøre ved, det, I mean, jeg kan ikke gøre noget ved det, men okay, første halvleg er overstået her, 1-0 til os, det, jeg skal selvfølgelig heller ikke klage, men altså, jeg vil gerne have sådan lidt modstand i det mindste, så det er lidt sjovt, men okay, om ikke andet, jeg synes faktisk, det er en rigtig god mulighed for at bruge nogle af de spillere, vi ikke bruger så tit, som for eksempel Tammy Abraham. Pulisic kunne også godt komme ind senere i hvert fald, men jeg synes lige, at Tammy, også bare fordi han er selvfølgelig, det kommer faktisk lidt trist, når jeg lige kommer til at tænke på det. Han er skiftet i virkeligheden. Jeg overvejer faktisk, om jeg skulle lave en video på min fodboldkanal omkring det. Ja. Okay, nu blev det sådan helt følelsesladet for absolut ingen årsag. Men ja, bare lige Sam Abraham. My guy. Respect. Så ja, det er det mindste, jeg kan gøre det her. Men han får nogle minutter for at sige min fucking FIFA-karriere-mode, fordi han skifter i virkeligheden, ja, okay, jeg tror bare, vi fortsætter. 72 minutter er gået her, og der sker legit ikke en skid, fordi det er sådan, jeg prøver at skabe nogle chancer, men legit PSG står sådan alle mand nede i deres forsvar, og så skaber de jo heller ikke noget selv sjovt nok. Altså, man skulle tro, at det var dem, der var foran. Jeg ved ikke, jeg forstår ikke lige det hele det her, men anyways, vi skal være på udskiftninger. Det er rimelig enkelt. Pulisic ind i stedet for Havertz, og jeg tænker, at vi smider Jorginho i stedet for Verratti. Det er lige en sidste mulighed. Ui, vi får den lige prikket. Jeg tror faktisk, Tammy holder sig onside, for han holder sig på vores banehalvdel. Ej, dommer! Du kan ikke bare fløjte af det her, dommer. Det kan det godt være, at vi får en 3-0, så det er ligegyldigt. Men vi vil da gerne have chancen. Goddammit. Nå, prøv at høre. Anyways, boys, vi vinder simpelthen 1-0 her. Og jeg har absolut ingen idé om, hvad fanden PSG lavede den kamp der. Legit. Altså, jeg har mødt mindre hold på Legendaries, der gav mig større kamp til stregen, end PSG gjorde. Altså, jeg har seriøst ingen anelse om, hvad de laver, men altså igen, det stadig jeg taler for sig selv, de har altså bare bolden, og så gør de ikke en skid med den, så nå, men prøv at høre, det vigtigste af det hele, det er sgu bare, at vi videre, så at det er på lidt billig bekostning, altså det må man tage med. Og bare lige for en god undskyld, så vil jeg vise, hvordan kampene i næste runde af Champions League ser ud. Det er 4 fuldstændig latterligt vilde opgør. Du har Real Madrid mod Bayern, sindssygt opgør. Du har Barca mod Atletico. Der er så meget altså at snakke om til sådan en kamp. Igen, det er selvfølgelig i virkeligheden, men alligevel synes det er en virkelig spændende kamp. Liverpool mod Chelsea. Det giver mig altså bare flashbacks til sådan Champions League tilbage i starten af Abramovic-æraen. Tilbage i sådan midten af nullerne, hvor Chelsea og Liverpool havde nogle af de vildeste Champions League-kampe mod hinanden. Og selvfølgelig City har trukket det nemmeste hold ved at møde på Borussia Dortmund, så ja, og by the way, det er bare jokes, slap af. Men inden vi kommer alt for godt i gang med det, så er der selvfølgelig også en liga, vi skal fokusere på. Hvor vi skal møde Everton, som PT ligger nummer 9. Vi kan se her, vi ligger nummer 1 lige nu, og det ligner mere og mere, at det bliver til et kapløb mellem os og Manchester United. Vi er i hvert fald har et godt stykke ned til City, og så Liverpool, der også lige har en kamp i overskud i forhold til de to. Og vi kan sige, vi ligger 3 point foran United. Hvis vi vinder den her, så er det 6 point. Det er et virkelig fornuftigt forspring med blot 9 kampe igen, så ja, lad os se, hvad vi kan få ud af det. Og holdopstillingen, den har vi her. Kepa indtager kassen, som sædvanligt med Aspir Silva tilbage i forsvaret, sammen med Rüdiger og Chilwell, som sædvanligt. Defensiv midtbanen har vi også en velkendt herre tilbage igen. Kanté indtager den defensiv midtbane afløser for Zakaria. Modric starter selvfølgelig igen med Jorginho, der kommer i stedet for Verratti, fordi Verratti er nu åbenbart sådan 10 stamina i FIFA. Ja, yeah, I don't know why. Ziyech
stadig på den offensive midtbane, selvom han også er en af dem, der er lidt trætte. Sådan, vi spiller lidt sådan to eller tre, jeg tror det var tre dage efter vores Champions League kamp. Så det er ikke fordi, de har nået at hvile så meget ud. Du kan også sammenligne med Everton, hvor ja, de er fuldstændig udvildet samtlige af deres spillere. Så jeg har for eksempel spillere som Mount med på bænken, jeg har Emerson med på bænken til ligesom at afløse, hvis det nu skulle være. Angrebet består selvfølgelig, som altid, af Werner og Havertz. Lækkert Kante. Ja, det er lidt ærgerligt. Det er ikke sådan, jeg ved, det er ikke Havertz, der skal tage løbet. Det skal gerne være Timo, der tager det i stedet for. Det skal jeg være lidt bedre til at benytte mig af opspillet. For et stort overtal her. Kai Havertz får den ind til Timo Werner. Afslutning Timo Werner. Gør det til 1-0. Det der er simpelthen så lækkert spillet, altså. Og det, jeg virkelig godt kan lide ved den måde, holdet spiller på, specielt lige her, det er den måde, med, hvordan alle spillere kommer frem på. Jeg ved ikke, om vi når at få det med i replayet. Men jeg synes simpelthen, det var så fantastisk, at lige snart jeg sætter fart, lige snart jeg får den med Werner og tænker, nu tager jeg trækket. Prøv at se alle de folk, vi bare har med fremme. Der er masser af muligheder. Everton-forsvaret, jeg ved ikke, hvad fanden de laver. Deres ene mand løber helt ned til baglinjen lige pludselig. Ligger den ind til en helt fri Timo Werner. Og den der, altså, du skal ikke give ham de chancer der i FIFA. Så sætter han dem ind. Det er en farlig bold. Kan til. Shit. Okay. Holy shit. Calvert-Lewin, han ødelagde os der. What? Den skal jeg nærmest lige se igen, den der lange julescene. Nej. Det var ikke engang Kante, det var Rüdiger. Oh my days, han blev ødelagt. Eller jeg blev ødelagt selvfølgelig. Fair play. Det er godt spillet. Puha. God mulighed, de får Everton. En sidste chance her til os måske. Timo Werner. Ja, jeg tænkte, jeg var nødt til at prøve at stikke den med det samme. Jeg ved godt, det var lidt tidligt. Det var egentlig, fordi jeg tænkte, ellers så flørte dommeren sikkert bare helt, som han gjorde i sidste kamp. Oh well. 1-1 står den altså her. Ved pausefløjtet. Selvom jeg egentlig synes, det er klart også, der har siddet på alt. Altså, det er os, der forsøger at skabe chance. Det er os, der har boldbesiddelsen. Everton har en enkelt chance. Scorer på den. Så ja, vi skal egentlig bare fortsætte det gode spil. Godt spil det her. Lægger den lige videre. Kai Havertz. Ned til Timo Werner. Ind til venstre benet. Timo får afslutningen afsted alligevel, på trods af at han bliver presset rigtig hårdt. Skulle måske lige have haft lidt mere. Ja, han bliver, det er faktisk vildt, at han får så god afslutning afsted. Det må jeg sgu give ham. Så jeg kan også rigtig godt taget Pickford. Anyways, vi har tre udskiftninger, og jeg tænker bare, at vi skal fyre det, vi har. Mason Mount kan komme ind. Pulisic kan komme ind i stedet for Werner. Emerson i stedet for Chilwell. Lad os gøre det. Pulisic. Første boldberøringer, han får her. Oj, Jorginho får den. Oj, der er god plads. Modsat. Mason Mount. Med bolden her. Mason Mount. Og igen. Pickford med en virkelig fin redning. Men altså, der, den skal vi altså med ud af. Jeg får slet ikke nok fart i afslutningen der. 2 minutters tillægstid, så det er sidste mulighed, vi får her. Emerson. Mangler sådan lidt et løb, der kommer derud. Den kommer her. Altså, hvorfor er det, at min spillere står og fucking glor? I'm sorry, det pisser mig faktisk virkelig meget, det der. Nå, anyways, det bliver kampen altså her. Jeg må sige, det er de skal med mig. Jeg er glad for, at de får et point med her, Everton, fordi altså, det var ikke, fordi de havde meget ud over deres ene chance der. Det er til gengæld et rigtig godt mål, det må jeg give dem. Men ja, jeg føler, det var os, der prøvede at spille en kamp, og det var Everton, der prøvede at køre den hjem, som vi også kan se på boldbesiddelsen. 32% boldbesiddelse, der du skaber. Jeg kan ikke huske deres to andre chancer, så ja. Ja, det er en irriterende måde at smide point på, fordi ja, det var sjovt nok. Nok også, der skulle have taget de tre af dem. Og fra et Merseyside-hold videre til det næste. Vi skal møde Liverpool her, som ligger nummer 4. Og de ligger og har en tæt fight med Spurs faktisk dernede om at komme i top 4, så de kunne nok godt bruge de her 3 point. Men vi kunne også rigtig godt bruge dem. Læg mærke til her, at vi lå 3 point foran United før med en kamp i overskud. Så spillede vi uafgjort, så vi lå 4 point foran. United havde så en kamp igen. Den har de tabt. Det vil sige, at vi har faktisk muligheden igen for at udbygge vores føring med endnu mere. Det vil altså sige, med en sejr her,
kommer vi op på 74 point. Det er 7 point foran United med 8 kampe igen. Det er, altså den her kamp kan komme til at betyde så meget for vores sæson. Og det er altså også derfor heller ikke tilfældigt, at vi selvfølgelig stiller op med et utroligt stærkt hold med Kepa på kassen. Og Reece James og Ace, der faktisk indtager forsvarskæden igen. Jeg synes faktisk, de gør det virkelig godt, de to. Thiago Silva og Ace, eller Aspi, er simpelthen bare for langsomme. Og det er lidt en, ja, det er jo så bare FIFA, der er, hvad det er. Men ja, det er lidt nederen de to, at bruge de to, fordi det giver mig simpelthen så mange problemer defensivt. Så jeg smider de to ind i stedet for Reece James og AC, som sagt lidt mere pace på dem begge to, hvilket er virkelig rart. Rüdiger inden centralt sammen med AC, Chilwell ud på venstre bakken, Kanté tilbage også på den defensive midtbane, sammen med Verratti og Modric på midtbanen foran ham, Sieg på den offensive midt, Werner Havertz op foran, og ja, come on boys, lad os bare gå ind og få de 3 point. Har været her. Oj, Timo Werner, han er altså løbet der for at sende ham i dybden. Lad os prøve near post med Timo Werner. Ja, jeg ved ikke, om jeg får det maksimale ud af den der faktisk. Jeg tror lidt, jeg fortrød, at jeg gik med den afslutning. Hvor meget var Havertz med? Det var måske også en mulighed. Ja, om ikke andet. Jeg tror ikke, det var en rigtig beslutning at skyde near post. Indlæg efterfølgende. Den ligger godt nok yderligt. Puh, ja. Han får alligevel sendt hovedstød afsted, der reddes ind på stregen. Og så ikke fordi, der var så meget fart i, men alligevel. Prikke, ja tak. Timo Werner her, men Chilwell ude på kanten. Se, problemet er, jeg ved, jeg lagde for meget fart i den der. Og vi får den så ind alligevel til Timo Werner. Hvordan gik den der ind? Hvad lavede han med sin afslutning? Legit, hvad fanden lavede han? Lignede sådan en halv chip. Når jeg skulle til at brokke mig over, at jeg kom til at lægge for meget fart i den ud til Chilwell, det er fordi, jeg vidste, hvis jeg ikke gjorde det, så er den sikkert ikke kommet ud til ham, så er den kommet til en helt anden spiller, end det jeg ville. Man kan sige, jeg kan ikke klage, fordi det virkede anyways. Får den lagt ind, Timo Werner er vild. Hvordan kan han få så meget plads derinde? Den der afslutning der, altså jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal sige til det, men jeg altså, vi får den lige igen. Jeg er low-key fan. Det er sådan en, det er simpelthen backspin i. Det er sådan en halv chip, halv skru. Jeg ved ikke, hvad det var, men altså, det her, det er tydeligvis bare Timo Werners verden. Og vi lever alle sammen bare i den. Så må vi gerne fløjte af, dommer. I stedet for bare at lade Liverpool køre rundt på kalden af feltet. Nej. Det gør vi simpelthen ikke her. Nej, okay. Vi fører ikke til halvleje, selvom der er spillet 3 minutter over tid. Jeg synes, det er så mærkeligt. Jeg ved ikke, at de er oppe sådan lidt op ved vores felt, men altså, I mean, der er spillet over 2 minutter, bare fløjt til halvleje. Nej, okay. Han gjorde det så der anyways, og 1-0 til os. Ja, jeg skal helt ærligt sige, det er sgu ikke, fordi de har meget at byde på Liverpool. De kommer allerede til nogle særlig gode chancer. Til gengæld føler jeg, at vi har haft et par gode af dem. En af dem har vi så scoret på, så 1-0 til os ved halvlejen. Svært ikke at være tilfreds med det. Jeg ved faktisk ikke, hvor smart det var det der at lave clearing, men okay, vi får den faktisk med. Oj, og der er plads. Hvor er han? Helt fri her, Verratti. Det er ikke lige, jeg ved ikke, om det er ham, man vil have med, men vi har til gengæld modsat Kai Havertz, mine damer og herrer, gør det til 2-0 og er så tæt på at lukke kampen, som noget overhovedet kan være. Vi laver et hurtigt kontraangreb, vi rammer Liverpool lige der, hvor vi vil have dem. Kai Havertz, ja. Det blev lidt skarpt. Jeg var sådan lidt, okay, går den ind den her? Kunne Alisson lige nå tilbage? Det kunne han så heldigvis ikke. Det så også rimelig køligt sparket ind, og Havertz mangler ikke meget for at ramme stolpen i hvert fald. Så det er i hvert fald kalkuleret. 2-0 til os bliver den altså her. En team spillet super, super vigtigt mål. Og det betyder også, at vi kan lave et par udskiftninger, hvis vi har lyst til det selvfølgelig. Lad os se, hvad har vi at give af. Ja, ikke det helt store, men lad os gøre det alligevel. Lad os, hvad gør man her? Hvad med at smide sådan en som, ved du hvad, lad os bare lave de klassiske. Ind med Jorginho, ind med Tammy, ind med Pulisic. Let's go. Indlægget, det kunne godt blive farligt, hvis vi ikke kommer helt op til ham, Fabinho, nøj, et farligt hovedstød, han får sendt afsted trods alt. Det ligner faktisk lige på vej ind, da jeg så den først. Okay, vi kan så se, at den mangler trods alt et stykke, og Kepa har nok haft styr på den. Men okay, der får det alligevel sendt en lille varsel afsted af Liverpool. Come on, man. Hold lige fokus lidt endnu, boys. Ja, okay, Henderson med hovedstød, der alle spillere. Ja, der er ikke så meget at komme efter mere her. Tænk lige snart, vi nærmer os midten af banen, så bliver der vel fløjtet af. Men mindre vi lige når en sidste. Ja, okay. Det havde næsten været for meget, men okay. Og så bliver der vel
fløjt af, dommer. Han havde, dommeren har et eller andet behov for, at der skal spilles et minut ekstra over tid, men det er sådan set også fuldstændig ligegyldigt. Faktum er, vi vinder 2-0 her mod Liverpool. Holder, wow, Klopp er høj i forhold til os. What the fuck, så I det? Så I det der? Det så fuldstændig sindssygt ud. Det ligner, at det klopper sådan 3 meter i forhold til os. Det er så fucking mærkeligt, det der. Anyways, boys. 3-0, som sagt, bliver den her til os. Undskyld, sagde jeg 3-0? Jeg ved ikke, om jeg kommer til at sige 3-0. 2-0 var det selvfølgelig, at vi vandt med mål af Kai Havertz. Og selvfølgelig, som altid, Timo Werner får 3 point mod Liverpool. Og ironisk nok, så har vi mødt i den her episode Everton, Liverpool og PSG. Og det hold, der givet os den sværeste kamp, det var Everton. Det giver ikke rigtig nogen mening. Nå, man kan jo ikke andet sige, at det fede ved det resultat var selvfølgelig, at vi nu får det ekstra forspring ned til United. Hele 7 point har vi nu. Det er 7 point, der skal indhentes fra Uniteds side af på 8 kampe. City og Spurs og resten af holdene dernede er nok mere eller mindre done, så det er lige United, vi lige skal have rystet af os. Og det kan stadig godt gå hen og blive tæt, men forhåbentlig, så når vi ikke derud, hvor det bliver alt for spændende. Men hvordan det kommer til at gå fremadrettet, det må tiden selvfølgelig vise, fordi for nu, så var det altså det for den her episode her af Kongerne af Premier League. En lidt kort en af slagsen, faktisk en meget kort en af slagsen, sådan specielt i forhold til, hvad de seneste par episoder har været. Også nogle af dem, hvor jeg legit bare har været nødt til at dele dem op i to. Man kan så sige, at det har selvfølgelig noget at gøre med, ja, at der har hverken været noget transfervindue, der har ikke været nogen spillere, der har skulle ordnes et eller andet med. Der har legit bare været 3 kampe, og så har vi så ikke skulle simulere nogen heller ved siden af. Og tilfældigvis i de 3 kampe, jeg har spillet, var der sådan ikke så mange chancer igen. Så ja, det var lidt mærkeligt nærmest. Jeg er spændt på at se, hvor langt den her video bliver. Men ja, udover det, så er der altså ikke andet at sige end som altid. Tusind mange gange tak, fordi er det som med alle sammen. Hvis I er nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.